Dette review er sponsoreret af Chobanodo. Hej og velkommen til Vandby.nu. Mit navn er Kalle. Og jeg hedder Jonas. Og i dag der skal vi lave review af Starbucks Vintage tobakken, som er en sort tobak. Det er en forholdsvis ny tobak, der er kommet ud i efteråret 2015 fra Starbucks af, som har været 2 år under produktion. Det har den. Så den skal vi lave en test af i dag, og den vi har med i studiet, det er tiramisu. Det der kendetegner lige specielt de her vintage fra Starbucks, det er, at jeg synes, at duften går rigtig meget igen i smagen også. Det gør den i hvert fald. Det er tit og ofte sådan med tobak, at jeg synes, det dufter sindssygt godt, men det smager ikke nær derhen af. Ja, duften den snyder sådan lidt for det til at købe det, ikke? Vi kan tage et eksempel som Alfakas kirsebær, der dufter jo fantastisk godt, men den smager jo ikke noget. Men vintagen her, den snyder i hvert fald ikke på nogen punkter. Selve tobakken her, den fås i 200 gram bøtter, der er banderole på, og den koster 350 kroner. Den fås inde hos Chobanodo på Istergade. Og så kan den også købes inde på deres webshop, inde på chobanodowebshop.com. Ja, men hvis vi skal starte ud med at snakke lidt om tobakken, i forhold til så mange andre tobaksmærker, så er det sort tobaksblad, der er blevet brugt til at lave det. Og det er en utrolig våd tobak at arbejde med. Ja. Det er lidt ligesom Fumari. Den er også rigtig, rigtig våd at arbejde med. Duftmæssigt, så som vi snakker om lige før, så nu tillader mig lige at dufte igen. Så synes jeg, at den fanger tiramisu'en rigtig godt. Man får lyst til at spise kage. Det gør man i hvert fald. Og smagen, som vi så også snakkede lidt kort om før, træder rigtig meget karakter. Specielt i den her tiramisu. Den har ikke for meget kaffesmag, og den er heller ikke for meget chokoladeagtig. Den har sådan lige perfekt mellemting, og jeg er helt vild med den. Så vidt vi er orienteret, så ligger den omkring en 0,7-0,8% i nikotin. Så man kan sige, at det er en ret stærk tobak i hvert fald. Hvis man er nybegynder og sådan noget, så vil jeg ikke måske anbefale det til at starte med, fordi den kan slå godt igen. I hvert fald ikke tiramisu'en. Nej. Den har en meget intens smag. Og udover duften og smagen, jamen, så synes jeg, de kommer i nogle super fede bøtter. Det er som sagt 200 grams bøtter. Og jamen, altså låget, det holder tæt. Du kan opbevare tobakken ned i. Nu har vi så godt nok ikke så meget tilbage. Det var en lille test, vi fik inden fra Chobanodo. Og jeg synes godt, man kan tillade sig at putte det ud eller tage det ud af posen og lægge det ned i. Fordi det holder simpelthen på fugten. Det har også det her ekstra plastiklag indeni, som holder det rigtig godt tæt, så det ikke let går i stykker, kan man sige. Udover smagen og udover duften, jamen så genererer den jo udmærket cloud output. Som I kan se, Kalle, jamen det fungerer bare. Altså den giver en tyk røg. Jeg synes ikke, specielt ikke tiramisu'en, den sætter sig ikke særlig meget i piber, må man sige. I aften der ryger vi på vores CB setup, som er en Almani Z03 LED. Og jamen, den ghoster ikke rigtigt, synes jeg. Nej, det ville man måske forvente af den her tobak, især tiramisu'en, for det er jo en rimelig kraftig tobak. En ting bør nævnes, du kan i hvert fald se det på vandet, når du rører vintage. Fordi vandet det bliver gult efter en station. Det gør det. Altså nu kan man sige, at nogle gange så har jeg da kunne vente en hel uge med at skifte vand i min vandpive. Det er måske ikke noget, man reklamerer med, men det bliver allerede gult efter en station. Det er simpelthen noget, der farver. Det er noget værre stads i hvert fald. Ja, så hvis du har en DOD eller en Lavue glaspibe og har lidt farve i, så skal du nok regne med, at den bliver lidt mørkere rimelig hurtigt. Men det er jo også fancy nok. Som sagt, så tobakken, den er utrolig fedtet at arbejde med. Og jeg synes, et lille problem, når jeg arbejder med den, det er, at jeg føler, at der kan gå meget tobak til spilde. Og det er simpelthen fordi, den er så fugtig, tobakken. Så jeg skal simpelthen stå og skrabe fingrene hver gang. Og jeg føler bare, at taget betragtning af, hvor lidt tobak der egentlig er i bøtterne, og så også på grund af, at banderole, det er jo en dyr tobak, at der let kan gå rigtig meget tobak til spilde over sådan en bøtte her. Hvilket er lidt ærgerligt, men altså... Det sætter sig overalt i hvert fald.
Ja, som man kan se, det var stærk i starten der. Jamen, som kan vi se, så fungerer den jo sådan set også rigtig godt, når man ryger 2 på den. Vi er faktisk blevet nødt til at pille Lotus-låget af her, fordi vi måske lige har fået pakket den lidt for høj. Jeg synes bestemt, man får meget for pengene i Vintage-serien, fordi at den har en rigtig intens smag, som vi også nævnte før. Jeg synes, pengene er lagt rigtig godt ud i forhold til andre tobaksvarianter. Nu kan man sige, hvis man køber Fumari eller Social Smoke eller bare er til Alfragte, jamen så synes jeg bestemt, at Vintage-serien den ligger i hvert fald i min top. Det gør den i hvert fald. Man skal lige vende sig til det sort tobak. Ja, det skal man. Altså, man får måske, hvis man er vant til helt almindelige tobaksvarianter, som er rød eller gul eller... Jamen for eksempel Social Smoke, som er rigtig blødt at arbejde med, eller Alfragte, som er rødt, og altså, så får man måske lidt et chok, når man åbner den her første gang, fordi det er noget helt andet at arbejde med i hvert fald. Men det er lige så nemt at pakke som så meget andet tobak, og jamen, det fungerer bare med det samme. Jeg synes nærmest, at det er nemmere at pakke med det her tobak, fordi det fungerer, om du underpakker, eller hvis du får presset lidt for meget, eller altså, den er meget sådan tilgivende. Med nogle sindssygt gode skyer og en glimrende smag igen. Jeg er helt vild med den. Jeg kan rigtig godt lide den. Vi må have noget mere af det. Helt bestemt. Igen, jeg tror helt bestemt, det er en smagssag, om man er til det her. Vi hører rigtig mange, der synes måske, at den er for stærk, hører vi også. Stærk, og den er jo lidt underlig at ryge i forhold til de her frugter og syrlige smag, man måske normalt forbinder med vandpiberygning, ikke? Altså, det er jo en eksklusiv serie, som giver lidt ekstra og laver de her måske lidt mærkelige blandinger. Selve Vintage-serien, den fås i, jeg tror det er 10 plus varianter. Du kan få de fleste af dem inde hos Chibalo. Det er så stærkt nok. Det er ligesom jeg kan lide det, du. Det er perfekt til mig. Hvis vi skal give det en rating, så vil jeg godt lægge ud og sige, at jeg synes, det er en glimrende tobak, igen, som jeg har nævnt rigtig mange gange. Den er lækker at arbejde med, den giver smagen rigtig godt i forhold til duften. Så jeg vil sige, at jeg ligger på en 8 i hvert fald på den her tiramisu. Hvad med dig, Kalle? Jamen altså, jeg ligger også rigtig højt på tiramisu'en. Jeg er helt solgt til tiramisu'en. Jeg elsker den tobak. Den er en af mine absolutte favoritter. Og også fordi jeg behøver ikke at blande den med noget. Jeg kan putte lidt Oriental Express True Clouds i, og det giver en rigtig god mix, synes jeg. For at få den der lidt kokosagtige smag ud af det, og jeg synes, den passer rigtig godt til tiramisu'en i hvert fald. Hvis jeg skal give en rating på tiramisu'en, så ligger jeg faktisk op i en høj ende af 9. Og selve Vintage-serien af dem, jeg har smagt, og der ligger jeg faktisk på en 10. Jeg er helt vild med dem. Jamen, jeg er også solgt. Det, der trækker mig lidt ned, det er faktisk prisen, men det er jo de danske toldafgifter, we are to blame for det. Jamen, jeg tror ikke, der er meget mere at sige om det. Altså, jeg kan ryge den her til dommedag, kan man sige. Husk at subscribe til os her på YouTube for flere reviews. Giv os en thumbs up, hvis du kunne lide det her review. Skriv en kommentar. Vi læser alle kommentarerne og svarer tilbage med, hvis der er spørgsmål. Ja, sørg for at gå ind og like os inde på Facebook på facebook.dk/vandpip, så du hele tiden er opdateret med giveaways og reviews, packing guides. Vi har været en lille smule langsomme med de her packing guides, fordi det tager en lille smule længere tid at sætte op og optage. Men subscribe herinde i hvert fald, så skal vi nok love, at der snart kommer nogle packing guides. Hvis I har nogle idéer til, hvad I godt kunne tænke jer review af, så vil vi prøve at undersøge, om det er en mulighed for os. Ja, skriv til os på Facebook, eller skriv en kommentar til os her. Og igen, tak til Tubanolo for at sponsorere en god del tobak her for os, så vi kan fortælle jer lidt om det. Det er vi meget taknemmelige for. Det er vi i hvert fald. Men tak for denne gang. Jeg kan vel få i Netto. Kærgård. Lurpark. Jeg tog den for dig.
jeg kan sagtens mærke, at den er sindssygt stærk.